Opgaven, vi skal have fat på i dag, det er optimering af sortimentsreoler og hvilke værktøjer, der kan bruges. Det gælder selvfølgelig om at få det maksimale ud af de sortimentsreoler, man har, og ikke sælge tomme vægfag og i den grad få vist de varer, som man gerne vil vise kunden. På det aktuelle vægfag, som vi tager fat på nu, der er det værktøjskasser, vi skal optimere. Og der er lidt spildplads, som vi skal have fjernet. Vi skal have ryddet lidt op. Vi skal have de tunge varer ned. Vi skal have de lette varer op, så man ikke føler, at man får varerne ned i hovedet, og man bliver mast, når man går igennem gangen her. Og det er det, vi tager fat på. Så skal der selvfølgelig være hyldeforkanter alle steder, og der skal være prismarkater alle steder. Men det er det. Og den nemmeste måde at gøre det på, det er at starte med at tømme det hele ud og starte på ny. Som udgangspunkt, når jeg tømmer, så sørger jeg altid for at tage de varer ud, som er størst, og så sætter jeg dem i, så de bliver mindre og mindre, fordi så har jeg et rigtig godt overblik bagefter, når jeg går i gang med at bygge reolen op igen. Så er vi lige ved at være klar. Det eneste vi lige skal, det er, at der skal gøres rent. Når man starter med opbygningen, så er det vigtigt, at der kommer nogle brud ind på fadet. Det gør det mere spændende at se på, men det gør faktisk også, at det rent praktisk bliver nemmere at bygge op. Her er det et firefag, og der tager vi så og siger, at vi laver et brud på 2 af fagene. Som udgangspunkt, brudet bliver brugt til at komme af med de besværlige varer. De varer, som måske ikke lige passer ind andre steder på hylderne. Der er det rigtig godt at bruge dem på brudet. I det her tilfælde, der er det for mit vedkommende, der er det de helt store værktøjskasser, som kan være besværlige at få plads til sidst. Så derfor tager vi dem først og kommer af med dem. Nu er de 2 meterste fag blevet færdige, og de varer, som har været sværest at eksponere, dem er jeg kommet af med nu. Det er de helt store kasser, og så er det de små flade kasser. De ting, dem har jeg fået placeret nu, så dem skal jeg ikke koncentrere mig mere om. Det betyder, at jeg nu kan lave fagene ude i siderne, og uden de store problemer få højden på hylderne til at matche hinanden på begge sider af brudet. Når jeg tager hul på det, så finder jeg den største vare, jeg har tilbage i min bunke. Den der fylder volumenmæssigt mest, det er så det er den her værktøjskasse, som givetvis er den højeste og største vare. Den stiller jeg herover, og den får så lov at bestemme højden på den første hylde, jeg sætter. Når man gør det sådan, så er man sikker på, at ligegyldigt hvilken vare jeg vælger fra nu af, så vil den kunne være under den hyldehøjde. Og så får jeg ikke problemer længere hen på fadet under opbygningen. For at understrege, at herinde der er blevet lavet et bevidst brud, så kunne jeg strengt taget godt have den her ene hylde en tak længere nede. Hvis der kun er en tak imellem, så skyd den lige en ekstra, fordi så er man ikke i tvivl om, at det er gjort med vilje, og det er et bevidst valg. Og selvfølgelig hyldeforkanter alle steder skal der også på. Så tømmer vi lige ud for de gamle. Så er der styr på det hele. Nu mangler vi kun nye priser på og lige rykke varerne helt frem til kanten, så vi får et fuldstændig fyldt varespejl.
og så er der den her, som er i fast X-small, så den får en særlig markering. Så er reolen færdig, og den er prismarkeret, og så er den klar til at sælge.